Ja, vi har nu holdt på et toldsted i Istanbul i næsten 24 timer for anden gang og ventet på at få lov at fortsætte. Vi holder her blandt hundredvis af store lastbiler fra stor del af Europa og mere til. Udover EU-landets lastbiler, så har vi set fra Rusland, Kazakhstan, Ukraine, Makedonien, og jeg kunne sådan set blive ved. Der er rigtig mange biler her, men det er skide irriterende, at det skal tage så lang tid hver gang. Det er ren og skær chikane og ikke spor andet. Anderledes kan vi ikke opleve det, fordi tingene er i orden. Det tager bare en frygtelig tid. Men vi holder fanen høj. Det skal nok gå an alle sammen.